Ja, vi er her i Nysted, hvor vi er i gang med at lave et nyt koncept til, hvordan man kan sælge malerier. Og nu skal I se. Kom lige herhen. Nu skal I se. Vi er i gang med et nyt koncept til, hvordan man kan sælge kunst på en ny måde. Og der er det vi så heldige, at vi jo er i en tidligere bankfilial. Og nu skal jeg lige vise, hvordan vi vil gøre fra nu her. Claus, vil du lige gå derinde? Og så koncentrere dig om maleriet der. Ja. Ikke? Jo. Godt. Sådan. Og så må du gerne vende dig om. Ja. Og hvad skal jeg nu? Nu har du 15 minutter til at tænke dig om og finde ud af, hvilket maleri du vil have. Og hvis du ikke har fundet ud af det på 15 minutter, så lukker vi også den her. Og så får du 10 minutter ekstra. Og så er der ikke mere ilt, eller hvad? Nej, så får du musik, godt. Og du må også få et glas vin med ind. Der er ingen problemer der. Var det 15 minutter? Ja, 15 minutter. Ja, sådan gør vi det her i Nysted.